så bliver det en kontra, og der glider i mål, Djordjevic. Så er det rigtig godt ud i den her situation. Ja, skal han ned og have hånden på, så skal der... Kom, altså. Det var en fresh start med Kai Fahn, og man kan have med igen i gang. Det er fresh start. Thank you.
Pavlovic har i bussen, bliver dækket ud af banen, og ellers smart at forsøge det der.